Jeg har glædet mig til at byde rigtig hjertelig velkommen til dette års Dance Factor. Jeg glæder mig til forhåbentlig at se en hel masse fed dans, så rigtig god fornøjelse. Så er vi klar til audition? Hvad siger vi deroppe? Det kan godt forstå. Er I klar? Så her. Så må I gerne bare gå ind til audition. Hej med jer. Hej. Hvad hedder I? Vi er dansegruppen Supermix, og det er Minimix, og Medium Mix og Megamix. Hvad skal I danse til? Bangers. Bangers. Okay. I må bare gerne give den gas. Tak. Er I klar? Ja. Sådan. Tusind tak. Selv tak. Det var rigtig godt gået. Tak skal I have. Selv tak. Ja. Hej, velkommen til. Og hvad hedder du så? Jeg hedder Mistette. Og hvor lang tid har du danset? Jeg danser i 36 år. Og hvad skal du danse for i dag? Min dans kræver ingen introduktion. Bruger din krop dejligt. Ja. Goddag. Hvad er dit navn? Det er Mama Fosnes. Mamma Rasmus. Og Yes. hvad skal du danse for i dag? Jeg skal danse noget hiphop. Jeg har faktisk set frem til den her dag, hvor jeg endelig kan få mit comeback. Hej. Hej. Velkommen til. Jeg hedder Dansehusen, og jeg skal danse til Rasmus Seber. Jeg er vild med Rasmus Seber. Ja. Det er også seniorkategorien, at Nej, jeg ser jo. ja, man kan se, der er noget erfaring bag. Lige nøjagtigt. Ja. De grå hår, der er lidt af godt. Ja, og hækkerpatterne. Føles lidt som om, at livet er en test. Og hvis du kun møder modstand på din vej, ved du, jeg spiller op med hele banen og holder fest. Fordi jeg ved, at du vil gøre det samme for mig. Der var følelse bag, det kan jeg godt lide. Fuldstændig. Ja. Ja, dejligt. Der vil jeg. Yes. Tak. Du stiller op i seniorkategorien. Yes, Ja. kunstnernavn Fosnes og bandet Morfar og Morfar. Ja, tak. Yes, Og er du klar? yep. Hvis teknikken er klar, så det kommer til at gå stærkt. Godt. Det var sgu. Det er dejligt, hvordan du udfordrer din krop. Ja, der er også småt at gøre med. Du har en dejlig holdning. Ja, Ja, tak. ja, tak for det. Ja, så skulle det være en anden gang. Hej, velkommen til. Tak skal vi have. Og jeg kommer fra Blok. Og selvfølgelig vil håndboldklub. Men jeg er sådan en, der fejrer kun, når der er haptics på, og der kan nogle gange klistre helt voldsomt. Okay. Ja. Og jeg hedder Hen Bolsen, fordi min far og mor, de ville så gerne have en hund, der kunne hente Bolsen. Derfor kom jeg til at hedde Hen Bolsen. Ja. Ja, og jeg har egentlig et ønske om at kunne høre et stykke musik, der hedder Vi giver dem et godt i nøjerne. Men den findes ikke. Nej. Nej.
Så det bliver, her kommer fatter med kost og brød. Se, her kommer mutter med kost og spand, med skrubbe og klude og sæbevand. Nu bliver der flasken i jasken og tørre og koste og pinse og juske på døren. Biler der lignende der vaskes ind, når åbne de læber og pæne ind. For den som vil ikke det foran sin næste må styrke omkring som en virvel væk. For tiden er så kort, og det kunne hende, man kom for sent, og sent til livets ende. Tak for det. Jeg kan godt lide den måde, du sådan kommer rundt på gulvet på. Jamen, jeg vil bare være kan. Ja, tusind tak. I er klar? Bueno, I kører. Alright. Jo. Velkommen til Dagsfaktor. Tak. Og hvem har vi her? The Groovers. Okay. Yes. Og hvad skal vi danse til? Vi skal danse hiphop. Sådan. Nemlig. Take it away. Nå, tusind tak. Velbekomme. Tak. Det var godt. Tak fordi I kom. Tak. Velbekomme. Hej med jer. Hej. Hvem er I? Julia Sena Fostes. Og hvad for en sang skal I danse til? 44. 44? Ja. Take it away. Thank you. Tak skal I have. Selv tak. Det er en meget fin stil, der er sat i ham. Yes, så er der lige en omgang audition via Teams. Tak skal du have. Jeg er mega stolt af endelig nu at kunne præsentere dette års Dagsfaktor-hold. Kære Mabelle, kæmpe stor tillykke med den store dag. Håber, det må blive fuldstændig som du ønsker det. Det fortjener du. Jeg vil bare lige sige, hvor meget du betyder for mig. Jeg har været med til din fødsel. Jeg har fulgt dig i tykt og tyndt. Jeg elsker alt det fis og ballade, vi har sammen og oplevelser. Og ser frem til mange, mange flere. Jeg elsker dig af hele mit hjerte.
En ting skal du lige vide. Hvis du en dag står og skal turnering, og din dansepartner er blevet syg, du skal ikke gå i panik. Overhovedet ikke i panik. Det plejer vi heller ikke at gøre. Men du ringer bare lige til mormor. Jeg stiller flux op, og vi vinder hele skidtet. Kæmpe kys og kram for din mormor. Stort tillykke, Mabelle. Kære kusine Mabelle, velkommen til de voksnes rækker. Leo er meget imponeret. Kære Mabelle. Et stort tillykke med din konfirmation i dag. Vi ved, at du har glædet dig længe, og det har vi også. Vi glæder os til at fejre dagen med dig, og sammen med alle gæsterne. Det er en stor dag for dig, Mabelle, men det er det også for os andre. Og det er utroligt, at du nu er blevet så stor, at du både skal konfirmeres og alt muligt. Og du skal ovenikøbet til at være voksen. Det er vi andre ikke. Så når du er blevet voksen, så gider du lige at fortælle os, hvordan man gør. Vi håber, du får en dag fuld af gode minder. Vi elsker dig, farmor og farfar. Hej Mabelle, stort tillykke med din konfirmation, og sikke en dejlig dag. Vi håber, at du har nydt det indtil videre, og har synes, at det var sjovt og dejligt at se alle vores moves. Og vi er sikre på, at du kan bruge nogle af dem i dine egne danseserier. Især dem fra morfar. Morfar, må Mabelle bruge dine koreografier til en danse? Ja, det må du i hvert fald. Tror du kan bruge den til din blå mandag, hvor du skal ud og give den rigtig gas. Men vi vil blot ønske dig alt muligt held og lykke i fremtiden. God vind. Fortsat god konfirmation. Tillykke. Hej Mabelle. Stort tillykke med konfirmation. Vi er glade for, at vi kan få lov til at fejre dig. Og så håber vi bare, at du nyder dagen mega meget. Ja. Som du har fortjent. Hvad vil du sige af det? Og held og lykke i fremtiden. Okay. At det er sådan noget, ikke? Jo. Ikke? Er det ikke rigtigt? Eller hvad? Jo. Jeg kan bare ikke huske, hvad du sagde. Hej Mabelle. Det er bare hej. Stort tillykke. Vi er glade for, at vi må være med på din store dag. Vi håber, du nyder det. Og får en god blå mandag. Og så en fest. Mega meget held og lykke. Jamen, det er vel en fest. God fest. Ja. God fest. God fest. Lad være med at bruge alle dine penge. Jamen, den optager, så det er bare for. Gør den stadigvæk det? Ja. Hvornår er det sat den til det? Det var bare at den til dig. Hej Mabelle. Hej Mabelle. Tillykke med din konfirmation. Ja, stort tillykke. Vi håber, du har en rigtig, rigtig god dag. Og vi vil bare sige, at vi synes, du er verdens bedste kusine og verdens bedste niece. Og vi elsker dig rigtig meget. Ja, vi gør så. Tak. Hej. Hej Mabelle, tillykke med konfirmationen, vi elsker dig. Hej Mabelle, kæmpe stort tillykke med din konfirmation. Så kom dagen endelig, og vi ved, du har glædet dig rigtig meget. Vi håber, du har været med til at nyde forestillingen, vi ikke har været for pinlige. Og hold op, en fantastisk familie, du har til at støtte op omkring det her, hva'? Vi elsker dig. Kys, kys. God dag. Hej. Hej Mabelle. Kæmpe stort tillykke med din konfirmation. Jeg håber, du har en mega fed dag sammen med din familie, og at du synes, underholdningen her har været mega sjov. Jeg håber også, du får en god blå mandag, og så ses vi til dans i næste uge. Hej hej!